Então, estou aqui no Museu Nacional, a gente vai ver aqui uma exposição norueguesa sobre design, vamos conferir. Bom dia. Tudo industrializado, então é rua, aqui a gente rua, não, er lov til at blive svaret og matche. Den første farve, som de kom meget dybe farver, så det er lov til at matche op med deres farver. Blå kutter og flot støde, der matcher. Det var udgangspunktet af det. Det er meget om de fabrikanter, der dyrker ind i det her område med Legos são norueguês, eu achava que era dinamarquês. Foi quem inventou os Legos. Quem gosta muito são esses não Dinamarca, depois eu fiquei sabendo que tem três cidades, né? Que eles têm um campeonato lá que eles fazem, cidades gigantes de Lego. Tem. Lego e Playmobil, né? Eles fazem igual. Eles fazem competições de quem tem um exército maior. Uns hobbyzinhos. Eu também não sabia que foi inventado no internet, não. Estou sabendo na exposição.
Historien om Caravaggio, det kan man måske sige, er historien om nogen med nogle ambitioner, med nogle passion, nogen der ville noget. Det startede med, der ikke var noget firma, men en mand kom til mig og spurgte, om jeg ville lave nogle lamper med dem, og de vidste ikke engang, hvad firmaet hed. Og når man når sådan en henvendelse, så skal man jo, så er det jo en chance, og så enten så tager man den, eller også så tænker man, det tror jeg ikke på det der. Men jeg tog chancen, og det sker for måske noget. Der kommer en anden ud af det, og nogle andre ting. Og sådan designet af Caravaggio, det er, der er nogen, der siger, det er ligesom en lille og det ene og det andet, men det er faktisk historien om en lyskilde og en løve, og et spøg omkring. Jeg kan godt lide at kalde det et spøg. Og det er derfor, der er fortalt, at det ikke er nogen. Det er ikke en spand. Det er ligesom et spøg rundt, og der er luft ud i begge ender. Så selvfølgelig kommer der luft ud af den ene. Men der kommer faktisk også lidt videre sådan, som så illuminerer ledningen. Og det at inddrage ledningen i lampen, det var en meget, meget kedelig ting, jeg tænkte, at den der ledning med ind i designet. Det er ikke altid sådan en hvid plastik djævel, man skal prøve at sortere og svinde væk, men inddrage den. Og ellers så var det noget med en lyskilde, og så det der spøg, som skærmer den. Den er ret høj i det, og igen, det var for, at man ikke kunne blive blændet af den. Så er der jo nogle andre danske designere, der har klaret det på andre måder med inderskærme og mange skærme og sådan noget. Og man kan sige, at jeg tror bare, at jeg prøvede at lave det, så det og formen, den, jamen, når man tænker over, så synes jeg, at det giver sig selv. Den skal jo have en vis volumen der, hvor pæren er. Det står redde huset ud. Måske er det mest noget visuelt, men kurven, den har, ligesom den er det her runde rum. Volumen indeni, men har en kurve deroppe. Det kan være en gang. Og meget, meget sjældent noget, man får lov til at gøre i kommercielt øjemed i 3 grader, som jeg har fået lov til det. Der er faktisk forløbere til den her stol. Der er flere af dem, og det er udklasse. Jeg vil sige, den første reelle forløber til det er lavet til et udstillingsprojekt, som hedder Blankenå, som faktisk fandt sted på Kunsthistorisk Museet. Og det var en redeformet konstruktion, der bestod af 2 skaller, ligesom den her, lavet i træ af en ung snedker og meget vanskelig at producere og næsten umuligt. Men igen, du kan gå til sin stol. Nogle år senere lavede jeg en efterløber igen til en anden fremtidig udstilling. Endnu et træløb, endnu en faktisk han sagt nogle snedker, som tabte 4 kilo, mens han producerede det her meget, meget vanskeligt, som var en lille smule nemmere at føde end forløberen, men endnu sværere at producere. Og det er også kun et eksemplar et eller andet sted i dag. Og derfor har det været skægt at lege med samme princip, hvor det simpelthen er de her 2 skaller, og udgangspunktet i noget cirkelslag. Altså at give mig selv nogle virkelig stramme benspænd i virkeligheden, og så se, hvad jeg kan udvikle af poetiske principper ud fra det udgangspunkt. Og det blev så til Very Round. Og Very Round er ganske enkelt. Den består af 100 snitler og ikke andet, kan man sige. For det er den enkelte udgave af det. Den er en næsten tro kopi af den oprindelige model, som er i nok stadig finde. Lavet i en lille skala og min glæde ved løbet er, at jeg synes, man kan se, hvad modellen har lavet af. Jeg synes, man kan se det her utroligt håndterede udgangspunkt helt hen i det her nu meget hårdt industrielle fremstilling. Så det er jo det næste, at det kører til højteknologisk fremstilling. Laserskåret, bukket, stål. Og jeg har fjernet så meget materiale som overhovedet muligt, men den er faktisk bumstærk, og så er den kun markeret efterfølgende, så den kan holde på verden hen. Det der så er er, at det er sjovt,
Så den er på grænsen mellem skulptur og musik. Jeg er uddannet både i England og i Danmark, og er halvt englænder og halvt dansker. Og det tror jeg har haft meget stor indflydelse på min måde at forme på. Den engelske del af mig er ornamentsbegejstret, er glad for, er bange for bare plader, for nøgne plader, ønsker at fylde plader med fortællinger, som gør man i England, gør man alt fra til noget, man gør til. Hvor i Danmark er det lange ufyldte plader. I Danmark rammer vi op og nøjes med det nødvendige. De to grundprincipper er ikke i konflikt med hinanden, og til at begynde med, da jeg startede karriere i Danmark, var det meget svært for mig at på et lejdefabrikant, den mere dekorative side. Jeg tror primært, det var fordi, det var trækket på og det var på et tidspunkt, hvor der var kvindelige møbeldesignere især var stærkt underrepræsenteret. Vi havde et stort forbillede med Navisten, som har reageret på den kvindelige front altid, og var en meget, meget stor position i karriere. Det er faktisk